Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til Minecraft. Nu er det ikke på Nintendo Switch, nu er det på computer. Ja, og det er lidt. Ja, og det beklager vi meget. Ja, vi gør. Okay, vi kan se nogle får derhen. Dem skal jeg have fat i, fordi det her det er survival og jeg starter åbenbart bare med op. Der starter jeg med nogle ting, fordi dem her har jeg ikke fået i forvejen. Og jeg beklager meget, at det hakker. Ja, det gør jeg. Sådan der. Der er nogle får. Dem vil jeg gerne have. Så jeg går lige hen til fårene. Får. Jeg tror nok, det er din sidste dag i live. Hvad? Hvorfor gider den ikke at give mig det uld? Jeg vil gerne. Jeg vil gerne have de der. Jeg kom til at droppe det der brød der. Og det vidste jeg ikke helt hvorfor. Okay, nu har jeg en pickaxe. Fedt nok. Sådan. Dø. Jeg kan ikke se, hvorfor det er. Jeg er nærmest sådan nybegynder til at spille Minecraft på computer, fordi jeg har ikke prøvet at spille Minecraft før på computer. Nej. Op igen på land. Hvor dejligt. Nu miner jeg. Okay, så miner jeg. Så miner vi lige ind. Okay, så går vi lige derhen, hvor vi har minet. Her. Det her hen. Nej, ikke der. Den hopper bare sådan af sig selv nogle gange. Så nogle gange, så kan den godt drille med det. Se, nu finder vi sten. Så kan vi jo mine ind. Vi miner lige nedad. Det er fedt, men det er også mørkt. Det må man da kalde det, at det er mørkt. Det er mørkt. Jeg kan ikke lade være med at gå op igen. Der er grise. Lækkert. Op igen. Op. Sådan der. Sådan. Det er lidt svært at spille det her, fordi man har kun to hænder, og der er så mange knapper. Man skal trykke på for at svømme. Ja, der er grisen. Går lige ind på mit inventory. Okay, det er sådan en cute skin, jeg har. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sådan en cute skin. Nå, men jeg skal i det mindste have taget den her. Derop. Sådan der. Hvor dejligt med noget træ. Sådan. Så tager vi noget træ. Og laver en crafting table. Sådan der. Ned med det. Og så tager vi vores træ. Og så ned. Hvor er det dejligt. Med de her træ her. Ja, det er. Så sætter man lige. Sådan, så får jeg noget spruce. Det er også lækkert. Med det. Nu er det noget helt mørkt træ. Det giver dark. Det er helt mørkt. Det er helt mørkt. Ja, det er. Så har vi lige lidt af hvert, og så skal jeg lige ud, og så sætter jeg lige den af. Sådan. Så har vi crafting table, og derinde der laver vi en ovn. Hvorfor laver en ovn? Nå, jeg skal bare have en ovn, åbenbart. Ja, så har vi lige en ovn.
Ned med den. Så laver jeg også lige en skovl. Op med den. Så er det vores pinde. Så har vi lige en skovl. Den tager jeg lige herned. Og hvis I hører en smasken, så er det bare fordi min far han spiser chips. Ja. Og sådan der. Så har vi lavet det. Og vi tager lige vores crafting table med. Hvad skulle man da ellers have? Og så hen til crafting table. Yes, jeg har det. Og så ruller jeg lige herhen. Dø nu. Dø. Gris. Hej. Jeg troede lige, at jeg kunne snyde ham. Så han troede, at jeg var en, der gerne ville passe ham. Sådan en ejer, han kunne få. Men nej, jeg er en, der elsker mad. Så jeg vil jo gerne have mad. Sådan, så hakker vi lige noget træ med vores økse. Hvor dejligt. Så har vi lige sådan noget her. Dejligt lystræ. Det er dejligt at have et gulv med det. Man får noget rigtig flot gulv ud af det. Jamen gør. Så fik vi lige. Hvad? Det er snart nat. Jeg tror nok, der er mobs med. Vi skal ud på jagt efter dyr. Der kører. Hen til køerne. Mad. Jeg skal. Hvor er køerne? Der er en gris. Hej gris. Snyt. Yes, jeg fik den. Så bare hen. Jeg er i meget lille level. Ja, jeg er. Der er en skov derhen. Jeg tror, at jeg lige går ind på vores inventory. Og så laver jeg lige en båd. Ned på den der, og så tager jeg den derop. Fordi så gør jeg sådan her. Og så ruller jeg lige hen på crafting table, som er der. Så sætter jeg det der. Og der skal jeg lave en båd. Ja, I gættede rigtigt, eller hørte rigtigt. Jeg skal lave en båd, som jeg så ikke kan lave. Ev. Så kan jeg da tage det her træ ned, eller det her normale træ. Ja. Sådan. Og så gør vi lige sådan her. Og så gør vi. Kom nu. Sådan der. Vi har en båd. Det er jo godt. Det er en god start. Vi har her på Adam Gaming. Men det er bare ikke let. Sådan der. Vi tager lige vores crafting table med. Ja. Sådan. Og så går vi lige hen på vores båd. Ja, og så sætter vi den. Kom nu. Hvordan sætter jeg min båd? Kom nu, jeg vil gerne bare lige få sat den her båd. Sådan. Okay, så sejler vi lige herud. Vi kan allerede sejle. Det er jo en god start. Er der ikke et sted med lidt lys? Jeg er ude i en mørk nat. Ja, det er jeg. Og det er ikke. Her har vi lidt land. Nej. Hvordan kom vi ud af vores båd?
Skal jeg sejle eller hvad? Nej. Hvordan er det, man sejler? Kom nu. Hvordan kommer jeg ud af den her båd? Ej. Det er fedt. Det er fedt. Kom nu. Hvad? Nej, Sammy dø. Det er Sammy dø. Hvor er Sammy? Nej, jeg døde. Ej. Okay. Det forstår jeg ikke lige. Sådan. En kiste. Endelig. Hvad er der i? Ingenting. Det er bare en dum kiste. Nej. Den tager vi lige med os. Sådan. Så har vi da lige en kiste med os. Det er da også godt. Så bliver vi da sikkert ved det her lille område. Hvor vi kan da lige tage en fakkel. Og så sætter vi lige fakkelen. Der. Så tager vi den her fakkel. Den tager vi lige, og så sætter vi den. Der. Kom nu. Sæt den der. Så har jeg bare et område her, hvor jeg kan hakke i fred og ro. Så kan jeg lige hakke lidt træ. Og så forhåbentlig kommer der tre får forbi, så jeg kan lave en seng og sove. Det vil jo være dejligt at lige kunne sove i sin dejlige seng. Okay, så går vi lige ind på vores inventory og lige laver lidt træ. Sådan der. Vi tager lige 20 stykker træ med ned. Det er jo ikke så dårligt. Så kan jeg da få lavet et lille hus, som kan stå. Okay, det er sådan, man bakker. Jeg har lært, hvordan man bakker. Yeah. Jeg hakker lige træet. Det er fordi, jeg ikke helt kan finde ud af at bygge i det her. Men det var da en lille survival video. Ja. Og jeg laver ikke særlig meget. Nej. Men er der noget? Er der et får der? Er det et får? Eller hvad? Jeg kan da gå hen til... Jeg hugger lidt sukkerrør, fordi det er godt. Det med sukkerrør. Det er rigtig godt. Det er godt at have det. Sådan der. Hen og få det sukkerrør. Og så kommer vi lige op igen. Så har vi 7 sukkerrør. Så går vi lige hen til vores område her. Med vores fakler. Og så tænker jeg, at jeg lige kan hakke en lille blomst. Hvis nu at jeg fandt en, jeg godt kunne tænke mig at være sammen med, så kunne jeg jo give blomsten til hende. Så hun også gerne vil være sammen med mig. Det ville jo være dejligt. Ja, det vil. Hvorfor
kan jeg ikke finde i det mindste 3 får, fordi så kan jeg lige lave en ting. Det kunne være dejligt. Nu har jeg lige noget træ. Det er det bedste, jeg kan. Men nej, der er jo en fakkel. Sådan, så hakker jeg lige noget træ. Ej, hvor dejligt. Med lidt træ. Så hakker jeg lige det dejlige træ, som hedder træet. Ja, det er træ. Det er træ. Det er dejligt træ. Jeg kan bygge træ ud af. Sådan der. Op derpå. Og så tager vi ellers bare. Så har jeg 20 af det. Det er jo fedt. Så. Nej, jeg har 1,5 liv. Den der, den havde jeg ikke set komme. Okay. Så bare løb. Der var en creeper der. Seriøst. Hvorfor skulle der være en creeper der? Nu er det bare løb. Ui. Jeg blev helt forskrækket over den der creeper der. Jeg var i gang med at lave træ der. Og så kom der bare en creeper hen imod mig. Lige i hovedet på mig. Der kom der bare sådan en. Kør. Det kan man altid bruge. Det tror jeg bliver din sidste dag at leve. Jeg kører. Det bliver sikkert din sidste dag at leve. Fordi jeg vil gerne have lidt mad. Jeg har mistet noget af den der madbar dernede, eller hvad det nu hedder. Au. Jeg har 2 liv. Jeg skal have mad nu. Skal. Som vi skal. Kom nu op til dig, ko. Dag 2, yeah. Dag 20, det er jo. Sådan. Dag 20, det læste jeg lige op i toppen af skærmen her. Og nu kommer jeg lige op til dig, ko, fordi du skal ikke leve, du skal dø. Ja, du skal. Du skal dø. Åh, hvor dejligt. Åh, det her, det var dejligt. Ej, nu skal jeg bare have noget mad at spise. Nej. Sådan, så er jeg fuld liv. Eller jeg er fuldt mad. Det er jo fedt. Eller det er jo godt. At det har jeg. Og så skal jeg lige. Jeg skal lige gå en tur i. Det er jo nærmest et hvidt blomstparadis. Altså et blom. En hund. Og jeg har ingen kødben. Jeg skal ikke møde et får nu. Fordi så bliver den der hund rasende. På mig. Fordi. For. Sheep. Hvor dejligt med det sheep. For. Dø. Dø nu for. Dø nu for. Dø nu. Hvor dejligt. Jeg har fundet kul, som jeg så ikke kan hakke, fordi jeg ikke har en hakke. Ev. Ja, det er lidt ev. Det må man jo sige. Så er det bare dø. For. Vent. Kan jeg jo ikke lukke den med det her? Dø. For, du skal bare dø. Ja, du skal. Ej, kyllinger. Det bliver jeg sidste dag at leve i. I skal dø, fordi. Fordi jeg vil jo. Ej.
du er en små kylling. Du skal dø. Du skal dø. Du skal dø så meget, at din mave går i stykker. Okay, det var lidt voldsomt at sige det der. Nej. Hej, du kan dø. Ja, du kan. Du kan dø. Ja, du kan. Du skal bare dø. For jeg vil gerne have mad. Øj. Jeg skal have lidt mad. Ja, jeg skal. Grise, de er så dumme. Jeg kan altid få mad ud af dem. Fordi de er så dumme, ja, de er. Gris. Desværre må du dø. Ja, desværre. Hører de også den der brrrr lyd? Fordi så skal jeg bare tænke. Det var lige meget. Ja. Yeah. Det skal jeg lige. Men jeg kan ikke finde ud af det her. Det kan jo se på mig. Måske skal jeg ikke tage den der gris der, fordi den gider jo ikke at give mig noget som helst. Fordi den ikke gider af. Lad mig få dens kød. Nej, kan jeg ikke få lidt af hvert, for jeg vil gerne lige få lidt ting. Det er midt på dagen. For sheep. Det er jo en sheep farm, så mange der er. Det er bare dø for. Dø for. Yes! Jeg fik et for. Ja, jeg gjorde. Jeg fik et for. Jeg fik et for. Et for. Hej for, du skal dø, du skal dø, ja du skal, du skal dø, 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 med jer for. Hej for, dø, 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 ja I skal, I skal dø, ja I skal, hej. Hej for, hej for, hej for, for, gå nu hen til mig, du skal jo dø, ja du skal. Du skal dø, ja du skal, for jeg vil gerne lige have lidt mad, som jeg har der. Så er det spisetid. Nam. Og jeg har ikke fuldt mad. Æv. Ah, hej. Hej, for. Ah. Kom så, Adam. Du kan godt nakke et for. Nakke et for. Ja, du kan. Du. Nej! Tak hun. Hun her. Hun vil ikke have lidt mad. Det må du få her. Nej. Nej! Hvad laver jeg? Hvorfor slog jeg den? Nå. Men i det mindste så
Så tak fordi du så min video her, hvor jeg spillede på computeren. Det gik dårligt i dag, men tak fordi du så min video. Husk at subscribe, det er nemt, det er lækkert. Hej hej, vi ses i næste video.